Jeg er helt rolig hver eneste dag. Jeg passer bare mig selv til naboen, han kan ikke klage. Jeg hænger med de drenge, der var der siden klapstolen. Dem jeg fuckede rundt med tidligere over i skolen. For jeg er på toppen, jeg har endelig fundet min plads i sociallivet, så nu kan jeg give den gas.